presset, som Wien selv laver. Og så er der ingen pardon. Og Hedlund endnu en gang med, som vi også så det i Aarhus. Altså, har simpelthen en god læs, en god fornemmelse for, hvordan spillet kan blive lagt til side til en holdkammerat, som er spart med. Afslutning op og hørende på vinder 1, Peter Wiendahl, der selvfølgelig er chanceløs. Fjerde sæsonsscoring af Lasse Wien, som vi hørte af tidligere Midtjyllandsspiller. Men så har I sæsonen fået lidt kritik i de mænd, som du også har været inde.